Inde i det her hus, der bor Erik, Samuel og Claudette, som er henholdsvis 4, 5 og 6 år gamle. De bor her sammen med deres mormor, som er den eneste familie, de har tilbage. De små her har ikke spist i 2 dage, men i går der prøvede mormor at give dem nogle blade, men de kastede det op med det samme. Og det gør de, fordi dels at de ikke har spist i så lang tid, så kroppen er simpelthen ikke vant til at få mad. Og dels så er det fordi, at blade simpelthen ikke er rigtig mad. Huset, de bor i her, er lejet, men mormor hun er HIV-positiv, og derfor så kan hun ikke arbejde. Så nu bliver de nødt til at flytte. Men det aller værste er, at mormor er så syg, så hun holder altså ikke særlig lang tid nu. Og når hun ikke er her, hvad skal der så blive af Samuel, af Erik og af Claudette? Jeg vil ønske, de kunne bo lige her i en SOS Børneby. Her er de ikke udmattede og trætte på grund af underernæring. Her har de kræfter og energi til at lege og til at være børn. Her får de en seng, her får de nye søskende, her får de en ny mor, her får de lov til at gå i skole, og mest af alt, så får de masser af kærlighed. For 5 kroner om dagen, så kan du hjælpe med at give Samuel, Erik og Claudette et nyt liv i en SOS Børneby. Og for at være helt ærlig, så skal jeg sige, at hvis du ikke hjælper, så ved jeg simpelthen ikke, hvad der skal ske med dem. Gå ind på sosbørnebyerne.dk.